Det har været super godt, at man kunne få lov til at fordybe sig 100% uden at blive forstyrret ret meget fra kontoret. Det har været det allerbedste. Det har været rart, at man har kunnet tale med en hel masse kollegaer. Og der har været nogle super kompetente undervisere. Så det er sådan set det, der har været allerbedst. Det har været lange dage, men også meget, meget spændende undervisere. Der har været noget for alle faggrupper, så det har været udbyttet helt sikkert. Indlevende, engageret og særdeles fagligt dygtige. Det var en ren fornøjelse. Der har været en slags symbiose mellem undervisere og deltagere på kurset, og det udbyttede sådan rent fagligt har været rigtig, rigtig højt, men også socialt, netværksskabende og på mange måder bare super fedt. Det har været rigtig godt at møde en hel masse andre advokater, men også at der har været så meget fokus på arbejds- og ansættelsesretsdelen, som jeg har fulgt, og have nogle kompetente forelæsere. Jeg tror, mange måske har taget herned af det, der sagt, at det var dejligt at få klaret sin efteruddannelse i Rom, og så var det hele overstået. Meget af det overstået på en uge. Og så tror jeg, at man er blevet meget, meget overrasket over det faglige niveau, der faktisk har været. At man tænker, gud, man fik faktisk et fagligt udbytte med hjem. Og så går man til et 3-timers kursus, så kommer man, så går man. Det kan være, at man lige har 5 minutter, hvor man står og taler med nogen. Men du lever der ikke ind i fagområdet på samme måde. Så er det jo også det, at man har tid til at netværke. Altså på en endagskursus, der har man jo ikke rigtig tid til. Man kan godt snakke med nogen i kaffepausen og til frokost, men her lærer man jo folk rigtig godt at kende, fordi man er sammen i så mange dage. Det er jo pragtfuldt at have det i Rom under de her omgivelser, man kan have sin ægtefælle med. Det gør, at tingene også glider lidt lettere på den hjemlige front, kan man sige. Ikke? Så er Rom jo en fin by. Rom er altid ved at besøge. Jeg kan klart anbefale andre at deltage i Jysk-symposium. Det har været en stor og lærerig oplevelse. Jeg kan sagtens anbefale det til andre. Det har været rigtig, rigtig fint.